hvad så tingester og demser og dutter og andre ord for ting, som man ikke kan identificere. Så er det godt. Yes, vi spiller videre på Operation Number One, hvis det ikke skulle have givet sig selv, at jeg er inde på Operation Number One. Fordi at, ja, det gør vi, fordi det er lidt det eneste, jeg har kørt lige nu, så. Og der tror jeg faktisk, at nogle perfekte pladser, så vi starter duty. Så, okay, der skal jeg allerede ind i indersiden. Altså, jeg ved ikke mere, men jeg skal simpelthen lige have skruet lidt ned. Jeg ved ikke, om spillet er for højt. Det var jeg godt fat her. Det. Nu må vi lige være pille ved det her, så ser jeg umiddelbart, om det er for højt. Ja, imens så jeg se, hvad fanden jeg er ved at se, privat. Der er et call, og jeg tænker, at efter hende der sidder hun til der. Hello, I would like to order a big pepperoni with extra cheese, please. Det gider jeg ikke høre på. Hun har ikke sådan fuld ret. Person reporting broken bone by falling. De er sådan lidt lige vigtige. Okay, vi skal have en politi og en læge herover. Hold da kævle, det går helt amok lige nu. Og vi har ikke køretøj nok til det. Det er bedre, at du bliver her, du er til derpå. Ja, så kan du tage derhen. Der er den her lille mand til, hvor vi skal dig derhen. Nej, det er han ikke, men... Så kan vi tage derhen. Ja, han er kommet ud. Hvad er problemet, lille guy? With your math? I have to do it. Will you help me? Alright, what's the math? Okay, 17. Yeah. Take away 7. Mm-hmm. Is what? 1. You tell me, how much do you think it is? I don't know, 1? That's 10. Okay. Is your mom or dad nearby? Yeah. Jeg tænker, at det umiddelbart lige er vigtigt, at vi får stoppet det her nu, så vi ikke blokker den. Ask. Can you ask your mom to come on the phone? No problem, ma'am. Is everything all right there? Yeah, I'm sorry. I'll tell him to stay on the phone. It's all right, ma'am. Just make sure he's not afraid to make a 911 call in the future, okay? Of course. Thanks. Goodbye. Okay. Okay. Skal jeg politi derhen? Hold da kæft, lad mig huske det. Jeg kan lige pludselig mærke, så jeg også gerne vil sætte det op. Vi skal have brandvæsen derhen, men vi har ikke noget brandvæsen i nærheden. Vi skal have politibil. Og det her, han, hvor fanden er den nærmeste brandbil? Jeg skulle have sat den her herhen alligevel. Der er ret langt der. Åh, det hjælper mig krallede mig ikke, at du skal bruge fire support. Godt, det ser ud til, at de er klare. Ser helt uden. Least transport needed. Kan jeg ikke transportere? Hold da kæft, den nærmeste politistation langt væk. 911, what's your emergency? Hello, I don't have an emergency, but I'm making a computer game about your work, and I would like to possibly talk for a moment. Sir, you should contact the emergency services department with your case. Okay, how can I reach it? Please visit the department's website, post a request to meet with the dispatchers. Okay, can I ask name so I can put it in the request? Sorry, but you cannot. Please do not block the line. Okay, I'm sorry. Thanks and bye. Man down, man down. Det kan jeg ikke lide. Officer down. Nej, læge derhen nu. Hvor fanden har vi læge hen? Politi derhen. Nej, du skal aflevere på stationen. Yes. Skal vi have dig derhen? Det ser ud til, at der er okay situation her.
kan vi transportere dig derhen, det kan vi godt. Fordi de der er arresteret, jeg tror der er en der slipper væk nu, fordi logik. Vi har virkelig været tør for alt form for køretøj vi har lige nu. Vi skal have folk derhen, og så skal vi have... Og vi skal have dig sat derhen, så skal vi bagefter sende dig hen til den der bil, tænker jeg bare, hvor kaffes du spørger at drive by. Fordi så vil vi sætte dig derhen. Yes, så skal du have derhen. Vi har brug for noget mere bilværk her, og stop nu med at ringe for helvede. My stomach hurts really bad. How long? So how long have you had this stomach pain? About an hour ago. It started suddenly. Alright, does anything else hurt? No, I can't feel anything except the pain in my belly. Have you eaten anything unusual lately, sir? Well, maybe it's because of those mushrooms. Det... That's how I skulle have den. Sir, there's a possibility that you may have eaten poisonous mushrooms. I'm gonna send the ambulance immediately. Oh god. What have I done? Please, get the ambulance here fast. Ja, du må lige vente. Jeg har ingen ambulance i nærheden. Jeg har faktisk ingen ambulance, der er fri overhovedet. Du kan gå derhen. Vi har brug for en brandbil derhen. Ah, panik! Vi har ikke råd til, at du ikke laver noget, for du begynder at lave noget. Ja. Vi skal jo balance det her. Transport needed. Ja, så er vi med dig derhen. Og når du ser ikke mit dans, så skal vi have dig på hospitalet. Så skal vi have dig hen til den her bil, det jeg lige så godt gør. Du der. Efter det, medical transport needed, okay. Så vi skal faktisk... Ja. Så de kører direkte hen til ambulancen, så er vi sådan med dig derhen. Yes, og så har vi en ambulance mere fri. Og den ved jeg egentlig ikke, hvor vi skal hen. Okay, det ser ud til de fleste andre er døde. Har jeg sandsynlig på grund af, at de ikke fik nogen. Godt, så er vi for dig derhen. Hvor fuck har... Ja, hvordan ser ildproblemet ud? Åh, de er alle sammen bats, eller lige ved at sige, under fire, det er det helt forkert ord at bruge, når jeg kæmper mod mennesker med bats, vil jeg sige. Vi kan ikke... Drunk driver, det... Drinking and public er ret ligegyldigt. Ja. Fire, on fire, need, ja. Ah, men jeg magter ikke det her. Okay. Ja, crime organization. Det kunne jeg nok godt have fortalt mig selv, at det var ikke noget, jeg skulle sende en vogn hen til. Folk derhen. Oh, shit! Wait! Ikke godt der. Kan du lige blive afsted sådan der, og så skal du bare lige hen til den der. Ja, så skal du bare an. Okay, du kan tage direkte her, fordi vi bare drinken public. Vi skal bare til at betale. Jeg ved ikke. Drink in public. Altså, det, jeg tror ikke, det er, at de bare... Reporting. Heading over there. 2247 West Monroe. Ja, oh, okay, det er bare to betjente, der er blevet skrevet her. Negative. On my way to hospital. Så har vi to betjente, som ikke... Reporting. 113 waiting for instructions. 7RC37 waiting for orders. Det her er den værste omgang, betjente, jeg nogensinde har været. Det går da early. De siger, det er ret dårligt. Derovre med dig. Godt. Og så er vi færdige. Perfekt. Han kan få en bøde. Og... Så... Det var det. Som I kan se, gik det mindre godt, og en covered pit, okay, vi får som en minus for at ignorere den, men... Undercover pizza... Jeg ved ikke... Developer, den fik jeg fint for rent. No speeding, ja, den slap væk. Timeout, Apple, ja, den er rigtig dårlig, der var en, der fik et elektrisk attack. Home invasion, timeout, den er allergør. Stomach act, yes. Ja, det er poison mushroom. Ja, perfekt. Det er fordi, hvis han har drukket, eller det har været der i længere tid, så skal du lade ham være.
Your phone was not acceptable. You fired. Do you want to play again? Ja. AKA, vi tabte lige den der, så i næste episode, der skal vi have gjort klar, muligvis have købt lidt ekstra på vores penge, før vi skal i kast med den her lidt ekstra politi, for det virker virkelig som om det var det, vi manglede. Men det bliver med i næste episode. Tusind tak for at se med, og jeg siger